Det I skal arbejde med nu, det er hvirvler. Og som vi talte om i går, så starter hvirvlen helt åben med styret fingerslag. 2 slag selvfølgelig. Og den kunne godt starte her, som jeg illustrerede i går. Og her har vi den færdige hvirvel, hvor vi hvirvler. Husk, det er ikke presset, men ukontrolleret dobbeltslag. Der hvor jeg gerne vil have, at I arbejder, det var her, som jeg også snakkede om i går, det er det stykke her, som I skal prøve at skubbe lidt til, hvor I kører fra kontrolleret fingerslag til ukontrolleret dobbeltslag. Så arbejd med det. Kør langsomt, øg stille og roligt tempoet. I kan gøre det for jer selv enkeltvis ved hver jeres spore, eller I kan prøve at køre det sammen. Jeg vil foreslå, at I egentlig lidt laver en god blanding af det. Så arbejde med det herhenne. Kontrolleret slag, stille og roligt øge tempoet, så I kan mærke, at her der får I svært ved at styre det. Og så overgår I stille og roligt, og man skal næsten ikke kunne høre, at I går fra kontrolleret til ukontrolleret dobbeltslag. Og her, jamen der hvirvler vi. Og her bliver den mere og mere tight, her er den sådan forholdsvis åben. Så det vil jeg gerne have, at I arbejder på her i den her opgave. God fornøjelse.